Velkommen til Skærbæk Antik og Design. I dag vil jeg vise jer endnu et maleri. Jeg går lige om bag kameraet. Og maleriet, det er lige her. Rigtig flot maleri. Paul Stephens var rigtig kendt for at male køer og få dem til at ligne rigtige køer, altså virkelig være levagtige. Og det må man sige, det har han gjort på det her billede også. Det er det hele. Tak for i dag.